Hej og velkommen her til den 13. december. I dag der vil vi snakke lidt smule om turen, vi er ved at planlægge til Thailand. Som sagt ved vi ikke 100% endnu, hvornår det bliver. Nej, men det er ikke helt sikkert. Ja. Så vi ved ikke helt præcis, men vi er så småt begyndt at kigge på det. Ja. Hvornår vi skal derover igen, ja. Hvordan det kan lade sig gøre. Nemlig. Vi har lige nogle TV-folk, der gerne vil med os, så dem skal vi lige have koordineret med os. Så. Men der vi hovedsageligt vil komme til at være, det er at være i Bangkok ja. Og i Korat. Right. Ja. Og meget tid vil faktisk være sådan, at Anders vil være i Korat, og jeg vil være i Bangkok. Ja. Så. Vi vil også gerne høre jer om, hvad kunne I tænke jer at se videoer derovre fra? Der bliver nok ikke ret mange videoer, hvor vi begge to er med i. Nej, det kommer nok til at kende. Ja. Så. Det bliver nogle weekender, vi vil være sammen. Ja. Og det er den simple årsag, at... arbejde. Ja. For vores tøser. Ja. Så. Men hvis der nu har nogle forslag til, hvad der kunne... Det er interessant. Ja, hvad synes I, jeg vil se det overfra? I området, vi er i. Ni. Så må de jo sige det. Så må vi prøve at se efter, om vi kan gøre noget. Ja, hvad der kan lade sig gøre. Altså, for mit vedkommende har jeg nok en del fri, kan man sige. Ja. Fordi hun er på arbejde mandag til... jeg er mandag til fredag. Og der vil jeg da have nogle timer hver eneste dag, hvor jeg kommer til at vandre rundt ind i Bangkok alene. Ja, det... Vi skal være sådan. Ja. Så. Men mere om det i morgen. Kan I hygge jer til vi ses i morgen?